Vi har om det moderne gennembrud, og vi vil lige kort fortælle om det. Det moderne gennembrud var en historisk periode, der varede fra 1870 til 1890. Denne tid var især præget af industrialiseringen og urbaniseringen. Industrialiseringen var processen, hvor folk arbejdede med industri, altså sekundære erhverv. Urbaniseringen er den proces, hvor folk flytter fra land til by og ofte skifter fra primære til tertiære erhverv. Der opstod en ny klasse i samfundet, altså arbejderklassen. I det moderne gennembrud begyndte menneskene at se realiteten i øjnene. Førhen troede befolkningen, at hvis man fx mødte en syg dame, kunne man kaste en heksekost efter hende, og så blev hun helbredt. Hvorimod man nu godt ved, at der skal en rigtig læge til at helbrede. Man begynder nu også at fokusere mere på samfundsklasse, køn og generationer. Kvinder blev oprørte og gjorde sig opmærksom på sig selv i samfundet. Amalie Skram var en af de få kvindelige forfattere, der slog igennem i det moderne gennembrud. Det var meget banebrydende, da man tidligere ikke havde accepteret kvindelige forfattere. Dette var grundlaget for den senere kvindeoprør. Kendte kunstnere som J.F. Willumsen og P.S. Krøyer, Michael og Anne Anker og mange andre gjorde også en kæmpe forskel på denne tid. De gjorde virkelig det, som Brands ønskede, nemlig at sætte problemer under debat. Anne Anker malede mange billeder af kvinder og børns verden. Ofte var kvinderne på hendes malerier nedtrykte. Det viste hun ved at male dem med ryggen til, øjnene nedslået eller med lukkede øjne. Det var en helt anden måde at udstille kvinden på. Anna malede virkeligheden, nemlig de fortabte og nedtrykte kvinder på denne tid. Mange moderne gennembrudsforfattere og kunstnere skrev og malede om disse problemer, samt om kristendommens negative effekt på individet. Litteraturen og kunsten var meget abstrakt og sprængt. Sproget var opbrudt, eksperimenterende og svært at læse. Hej hej!